Der er så godt som vindstille i Vendsyssel i dag, og jeg er kommet godt i gang med Lego-byggerier. Instruktionsside 516 er afsluttet, og jeg har brugt 55 poser nu. Det har jeg selvfølgelig inspireret til en limerik, som jeg har hængt op i dag på mine faste tre steder i Sæby. Når man leger med Lego og ord, vil jeg tro, risikoen er stor. For en tør, vittig hund ville finde en grund til at døbe mig til klodsmajor. Jeg har også været ude og så rejse lidt i det sidste og var en tur i Glyngøre og så lidt på stemningen dernede. En anden, som er ude og så rejse, det er min gode ven Glenn fra Café Mathilde. Han tog og satte sig i bilen og kørte til Frankrig. Og han sendte det her billede, og det inspirerer til en ny limerik. Helt naturligt som tur-rejsetip, når man smutter til Frankrig en svip. Morgenstund, fransk façon, er en nybagt croissant, en kop kaffe og dagens lekip. Så jeg er helt sikker på, at Glenn han hygger sig i Frankrig, og det skal jeg også gøre i dag, hvor det er hviledag, og så er jeg tilbage igen i morgen med live optagelser her fra mit lille studie i Sæby.